Det er Søren fra freedive.dk. Sådan en ny maske har det med at dukke, og det skal vi have gjort noget ved. Det man kan gøre, er jo selvfølgelig, at man kan... Normalt så plejer man bare at spytte i dem, inden man tager den på, spytte og så skylle. Men i virkeligheden, så når det bliver produceret, så indeni, man kan ikke se det, men der er sådan en tynd fedthinde af silikone. Så selvfølgelig først skal vi fjerne de der plastik, der sidder på os nu. Og en metode til at kan få det væk på, det er at tage en lighter. Og så ind under glasset. Og så når vi tænder for lighteren, så kan vi se, at det ligesom dukker, og så brænder vi dukken væk. Sådan der. Brænder vi simpelthen dukken væk. Og det er den der fedthinde, som sidder. Og som ligesom er... Så kan der godt komme lidt sod på indersiden af glasset. Men det kan man lige tørre væk med en klud bagefter. Sådan der. Og så er det bare at tage det andet glas også. Smart, ikke? Der er nogle mennesker, der... Man skal selvfølgelig passe på med de der... Med bueglas, med hvor det er plastikglas. At de ikke bliver for varme. At glasene bliver varme af det. Man skal selvfølgelig passe på, at man ikke... overgøjt, så glasset begynder at smelte. Men så skal det bare lige tørres af med en klud indvendigt. Så det der sod der, det kan forsvinde. Og så tager man og spytter i glasset og skyller den, inden man dykker. Og så er den dukfri. Bare et lille tip herfra. Hej!